ekstraordinære pull-off, Peter Hunskær, Massey Ferguson 64,97. Han slår på runde 68,29 meter. Ikke ved at være færdig nu, men tag lige mærke efter på lommerne, dem af jer, der har haft nøgler med til hytten. Det kan være, at I har tabt den her på stævnearealet. Der er i hvert fald en flok unger, der har været hen og afleveret den. De ligger nede i klubhuset. Altså skulle I være så heldige at tabe nøglerne, så er det så bragt i sikkerhed hen i klubhuset. Skulle I være tvivl, så fat ind dem i de grønne t-shirts. Så kan de sørge for at få dem tilvejebragt endnu en gang. Altså sæt nøgler, der er fundet på pladsen og lagt ned i klubhuset. Og her så snart de har fået skraberne banen klar til sidste mand i den ekstraordinære pull-off, nemlig Peter Hunskær, Massey Ferguson.